at du har brug for, at den byfest får et slagsmål gratis. Der får jeg jo som københavner den sindssyge opgave, det jo er på papiret, når Ahmed han siger, vi skal bruge dig, Thomas. Du bliver helt perfekt til opgaven, fordi jeg tror, du vil provokere dem. Og jeg isner jo, siger, Ahmed, jeg er ikke til salg på den måde, at du har brug for, at den byfest får et slagsmål gratis. Og eller at det bliver sådan en Lucky Luke-tegneserie, hvor jeg bliver rullet i tjære og dyppet i fjer, og så bliver jeg bare hængt op på de der skodstatuer, der står ude ved Esbjerg. Så forklarede han mig, og det var der, hvor den kommer hjem igen. Han forklarede mig, han mente jo egentlig ordets forstand, jeg vækker følelser, fordi der opstår et spændingsmoment, når jeg er i Jylland. Og der pegede han på noget, jeg ikke selv havde opdaget. Det var, fordi jeg troede egentlig om mig selv, at jeg ville være stærkest på hjemmebane. Men jeg er virkelig taknemmelig for, at Ahmed har peget på, og nu skal jeg så bestå testen, men at det er også en styrke at smide min stil fuldstændig modsat. Så tilbage står, at jeg skal lykkes med opgaven, ikke at pisse nogen for meget af, og lykkes med netop det er mig, der er idioten. Kan den lande der, så har de lyst til at komme op og dele en bajer med mig, i stedet for bare at kæften nar.